Vi elsker bødeturen, alle fire. Det var billigt. Altså, fuldstændig. Så den anden stod bare tom. Men det var meget, meget lækkert. Det er fint, fandt det. Så var der så pænt der. Så var der 8 tennisbaner også. Så det var alene. Ja, det var 5 billigt. Det var billigt. Gardasøen, ja. Så lejede vi båden da. Jeg ringer bare til Steffen, jeg skal ned og vide, hvor skal vi hen, hvor skal Steffen ringe til? Hvor Steffen, han har styr på. De står jo lige derude. Jeg kan jo ikke se det, altså, det er jo ikke til at kende den ene. Det er hende med hesten hen. Ja, hende med blå tøj. Ja, hende med blå tøj. Come on.
koordinere det der med det der. Ja, det er det, der koldt. Det er jeg ligeglad. Jeg kan altid. Det er sådan. Ej, jeg har været kogt nogle. Ej, hvad skal der? Thank you.
Kom igen! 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 Kom igen!
Kom nu! Thank you.
Ja, når det var det, du mente. Thank you.
Det er det. Bevægelig og ja. Med i spillet. Stærk. Godt, Pia! Det er sådan, at vi får sådan de der sten. Det går man med. Hvis der er en, der løber ud i sådan en der. Jeg forstår ikke, de må være der. Nej, det er, det er simpelthen så risikabelt, kan vi høre. Den er Mathilde her. Ja. Yeah.
over Leipzig, så ved jeg, at de eller undskyld, jeg er over Leipzig, og så er den anden vej. Nu har jeg lige givet, at vi så er en anden vej, men måske op. Skal man godt af? Så vi kan få den igen.
Farm Viborg! På plads! Fejer lidt længere ned! Nå, nu er vi selvfølgelig kom lidt over 5 minutter. Hva? Lidt over 5 minutter, okay. Lidt over 5 minutter, okay. Okay, jeg tror ikke, det skal ind. Jeg kan se, at de fik med på instruktionen. Ja, men Søren også derovre. Eller ikke Søren, hvad hedder han? Christen. Jamen, jeg har mange. Ja, der er mange.
Hvad så, hvis du skal gøre det hjemme morgen? Ja. Ja. Starter jeg. Og så en uge. Ja. Og så har jeg ferie en uge igen. Lyder hårdt. Jamen, det er den uge også, jo. Får ikke noget for at være det hjemme i Danmark, jo. Ved du hvad, sådan er det bare. Men hvis man vil, så må man få lov. Arbejde for en far. Und ich bin dabei. Mehr Arbeit machen wir. Ja. Okay.